Hej og velkommen til denne episode af Dataskyen, podcasten, hvor vi taler om at skære business intelligence helt ind til benet. Mit navn er Kasper Sørensen, og i dag har jeg inviteret Heine Krogh Iversen, CEO for Time Extender, med til en snak omkring, hvordan man undgår, at ens investering i business intelligence slår fejl. I snakken med Heine, der kommer jeg til at gå ind på nogle kendte årsager til, at investeringer i BI har mislykket historisk set, men vi kommer også til at snakke omkring best practices, så man sørger for, at ens business intelligence løsning ikke kører sporet, men rent faktisk bliver en succes. Og så kommer vi også til at snakke lidt omkring data empowerment og hvad Heine han mener omkring dette. Og med det, lad os hoppe direkte ind i dagens afsnit. Og velkommen til, Heine, CEO for Time Extender. Lige her til at starte med, vil du så kort introducere dig selv? Det vil jeg gerne. Tak, fordi jeg må komme. Jamen, jeg har jo founded Time Extender for 17 år siden, så har brugt en halvdelen af mit arbejdsliv på BI og Analytics. Så vi får en god snak i dag. Det er jeg sikker på, at vi gør nemlig, fordi vi skal ind på, hvordan man undgår, at sin business intelligence investering mislykkes. Det er jo noget, som vi hører rundt omkring hos virksomheder, eller måske nogen CFOs eller økonomichefer, der hører i deres netværk, det der BI der, vi prøvede, og vi gav det et skud, men ved I hvad, vi er altså ikke sikre på, at den har leveret den værdi, som vi egentlig gerne vil have ud af den. Så der er nogle ting, der går galt undervejs, kan vi tydeligvis påpege. Men spørgsmålet er, hvad der går galt? Fordi nogle gange så udfordringen det er i at identificere problemet. Så jeg tænker til at starte med, Heine, hvad er nogle af de største fejlgrupper, du ser, når du hører om en business intelligence investering, som der er slået fejl? Typisk. Jamen, altså, jeg tror, det er sådan med BI, som det er med al anden teknologi, at alt går galt. Det skal vi acceptere. Det er ikke ensbetydende med, at det kan skabe værdi, fordi jeg tror, det er meget at gøre med de briller, der kigger, og hvad forventninger vi har sat op. Men helt klart, en af de store ting, som jeg møder, og det vil jeg sige, det er ikke kun i Danmark, det er en global ting. Jamen, det er, at der er simpelthen en disconnect imellem de forventninger, som forretningen har til, hvad BI eller Analytics skal gøre for dem, og hvad det så er, de får. Det er jo ikke ensbetydende med, at det, de har fået, ikke har skabt værdi. Og det tror jeg, det her, at man er nødt til også at dykke lidt ned og prøve at blive skarpere på at definere, hvad er værdien af det? Hvorfor gør vi det her? Og det er måske der, man misser. Og man kan ikke sige at lave sit hjemmearbejde, for det er måske også svært. Altså, vi skal også acceptere, at det er måske et svært område at definere for en økonomichef eller for en salgsdirektør, hvad er det præcis, vi gerne vil have ud af det. Ja, fordi tit så er det jo sådan lidt, at man kigger i retning af et værktøj. Ja. Man tænker, at det må være vejen frem. Det må være vejen frem at gå direkte på en Power BI, eller direkte på en dataplatform, eller hvilken rej. Altså, fordi man hører jo lidt fra, hvad der er andre, der har gjort, og så prøver man lidt ligesom at gå den vej der. Men så nogle gange, så når man til det punkt, hvor man så siger, jamen, det der med en håndkodet løsning med konsulenter, som der bruger, jeg ved ikke, hvor mange timer på det, jeg kan simpelthen ikke se, hvornår er det, jeg kan begynde at høste værdien af det her. Hvornår er det, jeg kan begynde at så sige, jamen, slutbrugerne, de får egentlig den information, de skal bruge på et rigtigt tidspunkt, i den rigtige rækkefølge. Så ser du nogle tidlige advarselssignaler, som der gør, at man ligesom, og jeg ved godt, det er meget overordnet set det her, men hvis du kunne påpege, hvor er det, kæden typisk, den hopper af? Jamen, det er jo klart, at det sjove er jo, at hvis man kigger ud over alle dem, der påstår, at de er, eller opfatter, lad os sige det på den måde, at de er fejlet med deres BI-initiativ, så går det jo across alle teknologier, alle platforme, alle produkter. Så ud fra det bør vi jo være i stand til sådan ret brutalt, vil jeg sige, og bare bestemme os for at sige, jamen det har ikke noget med produkt at gøre. Altså, du har ikke større succesrate med Power BI, end du har med Qlik. Du har ikke større succesrate med Time Extender, end du har med håndkode. I forhold til den adoption, der skal være ude i forretningen, i forhold til den opfattede værdi, forretningen sidder tilbage med. Og det tror jeg, det er meget, meget vigtigt, at vi bliver dygtige til at skelne, at lade være med at gøre det til en teknologidiskussion. Fordi det er jo også en af de ting, du så oplever. Det er, jamen det var så også fordi, at det der Power BI, det duer kraftedeme ikke. Nå.
Jeg bander nogle gange, det må I klippe ud, eller også lader vi det køre. men hvad hedder det? Og så prøver vi Klik. Ja. Eller også så prøver vi Tableau. Eller også så prøver vi ThoughtSpot. Eller også så prøver vi den platform. Eller også må vi hellere flytte til Snowflake. Ikke? Og tilbage til Microsoft. Det er meget typisk, at man kan sige, hvis du leder efter faresignaler, jamen det helt klart største faresignal, det er jo, når nogen, der har noget indflydelse på projektet, begynder at blame teknologien. Selvfølgelig er der altid 80-20-reglen. Der er jo altid nogle gange, hvor man har valgt den forkerte teknologi, men det er bare ikke den primære årsag til, at tingene fejler. Okay. Så når folk begynder at blame teknologien, så er det måske tid til en lille time-out, og se på, jamen, hvad er det egentlig? Er vi egentlig i synk? Er vi egentlig afklaret som organisation på, hvad er det, vi prøver at opnå? Så det er i hvert fald et klart faresignal. Et andet faresignal er, at man begynder at se mange iterationer i at lave ændringer. Hvis man har nogle fast definerede rapporter, eller fast definerede analyser, hvad det er, som har været opdraget i projektet. Men hvis det begynder at køre meget i ring ude ved salgsafdelingen, eller hvad afdeling det nu er, vi er i, så er det faktisk også et helt klart faresignal om, hey, skal vi lige prøve at stoppe et øjeblik? Fordi er vi ved at prøve at lave en Rembrandt, og lave det optimale maleri, eller er vi ved at lave noget, der er godt nok til at give os de data og den værdi på en brugbar måde, så vi kan drive vores forretning. Vi skal huske på, ikke hele tiden, hvorfor er det, vi laver BI? Det er for at empower forretningen til at blive enten mere effektiv, eller tage nogle bedre beslutninger. Det er jo ikke nødvendigvis at havne i sådan en eller anden konsensusgruppe, om det nu skal være en pie chart eller en line chart, der skal bruges til et eller andet, hvis det i bund og grund er ligegyldigt. Og det er også det, jeg kan se, det er et meget, meget stort faresignal, når forretningen begynder at sidde og bruge tid på at diskutere sådan nogle knap så vigtige ting i forhold til at høste værdi af investeringen. Okay. Men det er faktisk rigtig godt, du kom ind på det, fordi at nu har vi snakket faresignaler. Vi har snakket lidt omkring, hvordan at det typisk går galt derude i virksomhederne. Det er, at man ikke ligesom har fået forventningsafstemt. Så hvis vi skal prøve at lære lidt fra de fejl, som der er begået historisk set, altså, og hvis vi skal tænke på, at jamen, BI-løsninger, jeg tror, der er flere derude, der har en frygt for, at det er et projekt, som der kan vare flere måneder, eller årevis, ikke også? Så det er jo klart, at man begynder at tænke, at den udskyder lige til næste måned, eller næste kvartal, eller næste år, og så kommer man aldrig i gang. Ja, enig. Men jeg tror, der er rigtig mange, som vi kan blive enige om, at der er enormt meget værdi at kunne hente i en BI-løsning. Højere produktivitet, det rigtige data på det rigtige tidspunkt, til de rigtige personer. Det er jo det, det handler om. Så hvis vi skal prøve at tænke i baner i forhold til best practice, man sidder der, man overvejer forskellige BI-løsninger, man overvejer sin backend, man overvejer sin frontend, en kombination af begge. Hvad skal man holde fokus på, for ligesom at sikre, at der bliver adoption i sidste ende, at brugerne rent faktisk går ud og får de rigtige tal, de rigtige KPI'er, de rigtige rapporter i sidste ende? Jamen, der er jo selvfølgelig altid mange ting, man skal holde fokus på. Ja. Jeg vil sige, for mig en af de absolut mest kritiske ting overhovedet, det er, at man holder fokus på, hvad det er for et område, hvad det er for et dataområde, datasæt, at man gerne vil bruge til at empower en del af forretningen. Men ikke går nær så højt op i at bede forretningen om at hjælpe med at lave et design på en rapport. Du går ind og snakker meget om empowering. Empower organisationen. Kan du prøve at uddybe lidt det på det sådan et engelsk ord? Kan du prøve at omsætte det lidt til dansk? Men det er fordi, der er jo, hvis du kigger ud i industrien lige nu, så er de sidste 2, 3, 4 år. Alle folk, de snakker om, at vi skal være data-driven. Ja. Ikke? Meget. Ja, og det er bare ked af at fortælle verden, det kan ikke lade sig gøre. Nå? Det kan man simpelthen ikke blive. Du kan blive data-empowered. Og også der er en ret central forskel i det her. Det er ikke bare, fordi det er 2 engelske ord. Nej, fair nok. Der er en ret central forskel. Det ene, det er, altså at være data-driven, og den måde, som man tager det på, det er, så begynder man at snakke om, at man vil have maskinen til at tage beslutninger for dig. Ja. Det vi skal huske på, selv med ChatGPT, som også er et stort fokusområde for os, og en del af vores teknologistack, kan du sige. Men den bygger stadigvæk på at være trænet på historiske data.
Ja. Og det vil sige, at den kan hjælpe, og det vil sige, at blive data-driven, data i det hele taget, kan hjælpe enhver virksomhed med at gøre en masse ting, så længe at vi skal gøre noget, der er nærmest på en lige linje i forhold til, hvordan vi har gjort tidligere. Udfordringen ude i de fleste virksomheder, det er, at det er jo ikke sådan, verden er. Det vil sige, at der bliver taget en masse strategiske beslutninger. Ja. Der bliver taget beslutninger om at starte og stoppe hele produktlinjer, nye markeder, organisationsændringer. Alt muligt, som er centralt, fordi de mennesker, der driver den her forretning, kan se nogle muligheder, kan se nogle trusler, kan se nogle ønsker til at gå i en bestemt retning. Og alle de ting kan du ikke udlede ud af et historisk datasæt. Nej. Derfor så er data et super, super vigtigt element. Men det er kun et element. Vi kører meget i Time Extender, der kører vi med data, mind and heart. Det gør vi på en helt præcis årsag. Data, dem kender vi ligesom, det er dem, vi sidder og snakker om i dag. Yes. Vores mind, det er alle de her strategiske beslutninger, vi tager. Alle de her ting. Og så er der vores heart. Og det er fordi, en lang række af os founders, os der lever af at drive de her virksomheder, vi har faktisk også, mange af os i hvert fald, nogle meget stærke personlige meninger. Plus at, når jeg kigger på min globale forretning, så er der også kulturforskelle, der er religiøse forskelle. Der er en masse ting, der spiller ind til, hvordan man tager en beslutning. Og tro, at jamen, alt det kan vi proppe ind i vores historiske data, det kan vi simpelthen ikke. Nej. Og derfor så er vi meget fokuseret på, jeg er meget fokuseret på, vi skal sørge for, at data er til rådighed. Vi kan også i gamle dage kalde det instant access to data. Ikke? Data skal være der, og det er de ikke i dag. De er gemt væk i ERP-systemer og CRM-systemer. Det er jo derfor, vi skal bygge BI. Det er derfor, vi bygger data warehouses og hvilke andre platformer og løsninger, vi vælger til det. Og det er det, vi ligesom skal have fokus på. Så data kan hjælpe med at drive forretningen. Men data kan ikke drive forretningen. Og derfor kan vi heller ikke blive datadrevne. Det er det, du mener med data empowerment ude i organisationerne. Ja. Det er ret spændende, synes jeg, at komme ind på. Og også i forhold til, jamen, du snakker meget omkring, at man skal også have hjertet med. Man skal også have menneskerne med. Og der tænker jeg også, at det har vel også noget at gøre med et best practice i forhold til, at løsningen den bliver en succes. Du får menneskerne med. Du får din sælger med. Du får hele din salgsorganisation med. Altså, så det er vel også noget, hvor ledelsen lige skal være frontrunner på det her, tænker jeg. Altid, altså alle større beslutninger, alt hvad du laver i en forretning, skal jo være supportere det i forhåbentlig høj grad oppefra. Ellers så ved vi jo godt, hvad der sker. Ja. Jamen, der er altid ude i en organisation, der er altid nogen, der vi er med på det nyeste, og så er der nogen, der siger, nu har jeg gjort sådan her i 20 år, det bliver jeg ved med. Og det virker godt nok for mig. Så selvfølgelig skal der være en høj grad af support fra ledelsen. Så det er jo, men du skal også have bare for brugerne. Ikke? Så du kan heller ikke bare komme masende med alle mulige rapporter, og så tro, at, og det har vi jo set også med systemer. Ikke? Jamen, hvis bare vi giver dem et CRM-system, eller hvis bare vi giver dem de her rapporter, specielt inden for analytics, har der været i mange år mange, der har sagt, jamen hvis vi nu har et BI Competency Center, heldigvis så har vi ikke sådan nogen mere, men det var en stor ting i mange år. Ja. Så der kan lave en hel masse rapporter og en hel masse analyser, og så maser vi det ud, og hvis det er derude, så begynder de vel at bruge det. Det, der sker, nu skal jeg måske ikke lige sætte navn på virksomheden, men på en lokal virksomhed her i byen, en større virksomhed, som jeg mødtes med for, det er måske faktisk 4-5 år siden, de havde nu 6.000 forskellige rapporter, der var bygget ind i deres løsning. Ikke? Og de kunne ikke helt forstå, jamen folk klager stadigvæk. Ja, men det er fordi, der er jo en disconnect. Og det er jo klart, så bliver du aldrig en succes, hvis du har en disconnect imellem, hvad det er, du stiller til rådighed, og hvad det er, brugerne synes eller føler, at der giver dem værdi. Så vi skal have begge parter med i ligningen. Begge parter med i ligningen, der skal være et samspil mellem, hvad dem nede på gulvet, de har brug for at se, og også op på den store organisation i forhold til, jamen, hvad er det for vi skal male med den store pensel her. Det er den her retning, vi gerne vil gå. Og så handler det måske mindre om teknologi, men mere om det er den rigtige strategi. Det handler aldrig om teknologi. Nej, det er det, du siger. Det gør det ikke. Ja. Altså, det gør det jo i sidste ende, når vi skal til at vælge platformen, når vi skal til at vælge, hvordan vi vil implementere, så er det klart, så er teknologi vigtig, og i min optik er automatisering
af så mange af processerne som overhovedet muligt. Selvfølgelig, det er altafgørende. Det har noget at gøre med at skabe agilitet. Det har noget at gøre med at sikre, at man får bygget løsninger, hvor du ikke bliver afhængig af enkelte individer. Okay. Så der er selvfølgelig nogle ting, når vi når ned og begynder at snakke implementering, som er centrale i forhold til den lange banes succes. Ja. Men i forhold til den umiddelbare succes, jamen, vi kan lave en nem, simpel rapport i Power BI, men hvis ikke sælgerne ser værdi i den, hvis ikke sælgerne gider at bruge den, jamen så selv det lille stykke arbejde, den uge 14 dages arbejde, der er brugt på det, så er det jo spildt. Ikke? Så det er derfor, jeg siger, at vi er nødt til at finde vej til, og jeg tror ikke, vi har alle svarene endnu. Jeg tror ikke, der er nogen, der ligesom har, så havde vi jo alle sammen gjort det, ikke? Havde fundet den gyldne forklaring på, jamen, hvordan får vi løst den her konflikt. Okay. Så svaret, det ligger sådan lidt i, jamen altså, du skal have fokus på de her ting, altså du skal have fokus på dine medarbejdere, du skal have fokus på teknologien, og altså adoption, det er, ledelsen skal være med. Men hvis vi skal prøve at koge vores samtale ned til et enkelt godt råd, ja, det ved jeg godt, det bliver en meget, meget svær opgave. Men altså, hvis vi vil have, at investeringen bliver en succes, vi vil gerne have, at vi forestiller os, at vi vil gerne i gang inden for den nærmeste fremtid, vi vil gerne i gang i det her kvartal, men vi vil også gerne sikre, at den her løsning, den simpelthen også bliver ved med at skabe værdi næste år, 2 år ude i fremtiden, 3 år i fremtiden. Sådan, du har en fremtidssikret løsning, en BI-løsning. Hvordan kan du koge det ned til et enkelt råd til, hvad er det, man skal have absolut allerstørst fokus på lige her nu, hvis det skal ske? Altså, helt klart, at så er vi nødt til at starte med at udvælge et eller flere, 1, 2, 3, lad være med at lave en stor elefant. Vi er nødt til at keep it simple. Så vi er nødt til at vælge et par områder, 2-3 områder ude for retningen, hvor vi i dialog med de funktioner kan spotte noget, at hvis vi havde adgang til de her data, eller hvis der var et eller andet, det kan både være for at spare tid, ja, hvis de sidder og laver en masse manuel Excel-regneark hver uge eller måned i dag, så det kan jo være en driver, det kan også være, at der er nogen, der siger, jamen hvis vi havde adgang til de her data, så kunne vi helt klart lave noget mere salg, opsalg til vores eksisterende kunder, og det kan være det med, skal vi have mobile, hvad er det, der skal drive det her? Så man skal finde, igen uden at snakke teknologi, hvilke funktionsområder, hvor har vi nogle ting, hvor ved at give dem data, og gerne data, der kombinerer flere datasources, fordi det er jo der, det begynder at give værdi, når vi kan begynde at hjælpe dem til at se, i stedet for at kigge i mange systemer. Ikke? Hvis du først skal finde sådan 2-3 områder, og så få lavet nogle simple løsninger, således at forretningen står tilbage med og siger, det var fandme fedt, det virkede det her lort. Fordi så kommer de jo tilbage som en god historie, det spreder sig ud i organisationen, at vi har fået glæde af det her, og så begynder folk, fordi det vi skal i den proces, det er, at vi skal have startet en innovativ tankegang ude i organisationen, så de selv begynder at tænke over, hvad fanden er det, jeg skal bruge data til? Fordi så de beder om det, i stedet for at, ja, det bliver skubbet ud på jer. Og du kan gøre det samme til topledelsen. Ikke? Jamen, vi vil gerne rapporter, jeg får også bunker rapporter, eller det gør de er på skærmen selvfølgelig, der er ikke noget papir jo, men har adgang til bunker af data, men jeg har jo den samme, interaktion med vores BI-afdeling. At jamen, det er det her, jeg vil gerne, så twist lige på den, og lægge lige det der sammen, og så, fordi når jeg får en rapport og ser nogle data, så er det, jeg får nye idéer, får nye tanker, får jeg snakke med jer, snakke med andre, og så får man nye tanker og nye idéer. Det samme sker ud i forretningen. Men vi skal have en god start, så de begynder at bruge det, så de begynder at få de tanker. Så er du faktisk næsten garanteret succes. En quick win til at starte med. Ja. En proof of concept, der kan ligesom cementere og bane vejen for resten af virksomheden, til resten af de forskellige områder. Og så skal du sørge for at bygge din proof of concept på den rigtige måde. Okay. Det, som nogen gør, det er, at så siger de, okay, men så behøver vi ikke bygge vores dataplatform. Så behøver vi ikke bygge ditten og datten, og vi behøver måske heller ikke gå cloud. Der er mange ting. Og så får de bygget noget, som forretningen begynder at bruge. Problemet er, at det lavede vi hurtigt. Det er ikke problem. Problemet er ikke, at vi lavede det hurtigt. Problemet er, at når de så begynder at blive kreative og innovative og tænke over tingene, så tager det for lang tid. Så lige pludselig så kommer den der forsinkelse på 6 måneder, fordi okay, nu kan vi ikke bare længere sidde og sætte 2 datasæt sammen inde i Power BI.
Nu er vi faktisk nødt til at bygge et data warehouse. Og for øvrigt, og i den proces, der skal vi også lige være helt ærlige omkring. I den proces, der går det også op for 99,9% af alle virksomheder, at datakvaliteten, de har i deres systemer, muligvis ikke er helt så god, som de selv gik og bildte sig selv ind. Ja. Men igen, det er noget, der er svært at gå ud og sige til dem på forhånd, og sige, ved I hvad, venner, I har lige brugt 3 millioner på ERP-system. Ikke? Bare lige være klar over, at det, I har derinde, det er halvvejs noget lort. Ikke? Ja. Så er der mange, der tager den her approach, og jeg griner jer tit af, og siger, jamen godt, så fikser vi dataproblemerne ude i vores BI-løsning. For eksempel adresser. Det kan være en svær en. Det kan være rigtig svært. Jamen, det er jo det forkerte sted for Søren. Ja. Ikke? Fordi, jo, det er det jo. Fordi, okay, det er da fedt, at vi har den rigtige adresse, så vi kan positionere den her kunde i den rigtige by, eller region, eller i en eller anden dimension. Ja. Men hvad hjælper det, hvis adressen er forkert inde i salgssystemet? Så sender vi altså varerne ud til et forkert sted. Ja. Ikke? Så måske, at vi også lige skal have nogle processer i gang her, med at få... Og meget af det der, det opdager man. Det kan man så undre sig over, men det bliver først opdaget, når folk begynder at sidde og kigge på BI-rapporter, at den her kunde, han bor der ikke i Sverige. Nej, men det står der ikke. Altså, vi har ikke lavet om på dataene. Ikke? Så der er mange elementer der, som gør, at der kommer bump på vejen. Og det er jo vigtigt, at man får grebet det an, således at man anerkender, at der kommer de her bump på vejen, og hvad har man tænkt sig at gøre ved dem? Ja, præcis. Så i bund og grund så handler det om, at man sikrer, at man kommer godt fra start, og man fokuserer på de rigtige, altså de gode quick wins, så man får bygget ligesom et fundament derfra, sådan så at det kan godt være, at vi kommer hurtigt i gang, men hvis vi går hurtigt i gang i den forkerte retning, så er det jo lige spildt, altså så er det lige vidt. Så altså, det er i hvert fald delvis spildt, ikke? Fordi du har fået forretningen motiveret, men du kan jo hurtigt miste den motivation, hvis ikke du kan holde tempoet i at levere. Ja, præcis. Jamen, det synes jeg, det var et rigtig interessant take på det her til sidst. Heine, hvis man gerne vil lære lidt mere omkring dig som person, og hvad du laver for Time Extender, hvor skal man egentlig så følge dig hen? Jamen, altså, så kan man skal nok følge mig mest på LinkedIn og på Twitter. Ja. Eftersom jeg ikke eksisterer på nogle af de andre sociale medier. Nej, okay, dem holder du langt fra. TikTok og sådan noget, det er ikke dig? Ja, nej, jeg havde engang en Facebook-profil, den er slettet. Okay, ja. Det er fordi, jeg ikke kan lide Facebook som firma. Så kan jeg ikke bruge deres produkter. Det er helt fair nok. Jeg synes ikke, det er rigtigt, at vi bliver brugt som sådan nogle marketingsreklamesøjler. Så det er noget, der sådan er, og hvis man følger det, jeg skriver, og jeg er også en del af Forbes Technical Council, jamen så går det meget på privacy. Det går meget på at forsøge at ligesom få separeret teknologien, få teknologien til at hjælpe os, men ikke få os til at blive en slave af teknologien, og ikke bruge teknologien til at misbruge vores gøren og laden, som jeg kalder det. Præcis. Altså det der med, at man bliver overvåget, hvor man nu er henne. Ja. Og det er ikke, fordi jeg har nogle af de der paranoia-tanker, som en hel del tech-folk har, specielt i Kalifornien. Det er mere sådan et grundlæggende princip. Altså hvis man modtager en marketing-e-mail fra Time Extender, så tracker vi ikke. Ja. Vi tracker ikke, hvornår du læser den, på hvilken device du læser den, og vi tracker ikke åbningsrater. Det kan godt nok give marketingafdelingen grå hår i hovedet, fordi jamen, hvordan skal vi vide, om det er en succes? Vi kigger bare på bundlinjen. Altså, lad os bare nu kigge på, om vi vinder nogle kunder. Ja. Ikke? Ja. Vi kan måle, hvor lang tid, vi ved ikke, hvem du er, men vi måler på, hvor lang tid er du på hjemmesiden, hvor lang tid er du på at læse en blogindlæg og sådan noget. Så det er jo det, når jeg ikke lige sådan fokuserer på at lave det næste level automation, ikke? Jamen, så det bruger jeg meget af min tid på det. Privacy governance. Hvad betyder det her? Hvad betyder GDPR? Ja. Det er jo et område, hvor jeg mener, at stort set alle virksomheder har misset at få hele BI Analytics med i deres GDPR-betragtninger. Fuldstændig. Jeg tror, det kommer på et tidspunkt, så er der nogen af jer, der får meget, meget travlt, fordi så kommer kunderne til at stå i kø. Ja, det må vi da håbe, men det er vigtigt at have den del med af det også, og det tror jeg også, det er noget, som vi nogle gange går glip af, eller i samtalen, det er, at det er vigtigt at have styr på sikkerheden for brugerne og for virksomhedens data. Ikke? Men så vil jeg så sige sikkerheden på den rigtige måde, fordi at når vi snakker analytics, så har der i nogle lande, ikke så meget i Danmark måske, men i nogle lande, så er man meget fokuseret på den her need to know, som en organisation. Ikke? Hvis man har en meget stærk need to know kultur, sælgerne kan kun se deres egen pipeline, de kan ikke se ham sælgeren ved siden af pipeline. Ja. Så er det lige før, at
analytics bliver svært at skabe værdi med. Fordi hvem må så se det? Og hvordan skaber man læring? Jeg mener jo, at en af de vigtigste ting, det er, at inden for virksomheden, der skal vi faktisk have så meget transparens som muligt. Men vi skal passe på kundedata, og vi skal tænke os om, hvad vi deler uden for virksomheden. Præcis. Så kan vi lave BI en succes. Så kan vi få data empowerment. Det kan vi, fordi så kan vi begynde at lære hinanden. Jeg mener jo stadigvæk, at salgsrapportering har, hvad er mit budget, og hvad meget skal jeg sælge i næste uge, eller næste år, eller hvad fanden. Jo, det er da spændende nok. Men i bund og grund er det jo hamrende uinteressant. Ja. Jamen, altså det er det jo, og halvdelen af de rapporter, som folk tror, jeg gerne vil have, de er jo hamrende uinteressante, og jeg læser dem aldrig. Nej. For det, der interesserer mig, det er, hvad er det, vi skal gøre for at blive bedre? Præcis. Hvordan får jeg en sælger til at blive bedre? Ja. Det gør jeg ikke ved at fortælle ham, at du har røde lamper over det hele. Jamen, hvis han vidste, hvad han skulle gøre for at undgå de røde lamper, så havde han forhåbentlig gjort det. Ellers er klart, så har vi en anden diskussion. Ikke? Men, så de fleste sælgere er jo interesseret i at blive så dygtige. Nu bruger jeg bare sælgere som eksempel. Ikke? Ja. Blive så dygtige som muligt. Og de er interesseret i at lære af deres kollegaer. Og det er det, vi kan bruge BI til. Det er at begynde at se, hvad fanden er det, du gør? Hvorfor har du det der nøgletal mod mine nøgletal? Hvad er det, du gør anderledes, end jeg gør? Det kan også være, der så er marked og kultur og alt muligt andet, der er forskelligt, men det er jo... Men bare det, at man kan begynde at se det, så begynder der at komme værdi. Ikke? Så begynder der at komme værdi, ja. Altså det der med at automatisk, nu laver jeg en ny rapport, og så sætter jeg en blogpost, sådan så Louise og Hansen ikke kan se det, så er det allerede der, så begynder du ligesom at sætte dig op til failure. Jamen det er fordi, så laver du til ren rapportering. Ja. Så laver du til ren rapportering om, hvordan går det lige for ham her, eller hende her. Ja. I stedet for at bruge dataene til at lave læring. Det er det, og så de får skabt en dialog. Ja. Ja. Altså man bruger meget af det her begreb også i USA, data literacy. Altså det kan vi rent faktisk læse og forstå data. Ja. Hvordan lærer vi organisationen, at nu har I fået alle de her data, men hvad skal I bruge dem til? Hvad er det, vi vil have jer til at gøre? Der er mange organisationer, jamen det er en træning i sig selv. Det er det. Det er en undervisning. Altså det er også en rejse, man skal på, ikke? Altså når man lige starter ud, så kan det være svært og bare det at kunne navigere i en ny rapport, et nyt værktøj, men det at kunne omsætte det til, jamen hvad kan jeg bruge det her til? Hvordan kan jeg træffe bedre beslutninger? Ja. Hvordan kan jeg blive bedre informeret? Hvordan kan jeg dele det her med andre? Altså det er jo der, at værdien i BI, den virkelig kommer til sin ret. Virkelig interessant samtale, Heine. Jeg synes, vi nåede rigtig meget omkring. Og fedt, du også lige kom med en takeaway her til sidst. Den tror jeg, at der er rigtig mange derude, som kan få nytte af. Så jeg vil bare gerne sige tak for din tid, og så ses vi en anden god gang. Ja, tak for det, man kom. Det var alt for denne omgang. Hvis du gerne vil lære mere omkring emnet, og hvordan du undgår, at din business intelligence investering den står fejl, så kan du gå ned i linket i beskrivelsen og downloade whitepaperet, hvor at vi går ind på 4 af de mest kendte årsager til, at investeringen i BI den slår fejl. Så er der ikke mere at sige end tak for nu, og på gensyn i næste afsnit.